Åååh, oh, hej folkens! Lidt alvorligt emne i dag, og det er på grund af, at ja, nu er der sket en del lidt uhyggelige ting her i verden her for tiden, her i omkring. Der har jo været lidt omkring i, du det godt nok ikke, fordi det er så unormalt igen, men det, i Europa er det en lidt mere unormal ting, og det er sket lidt meget her for tiden. Jeg tror godt, at I ved, hvad jeg snakker om. Jeg snakker om de her terrorangreb, der har været her for tiden, og ved eneste gang, der har været det, der har været sådan tørngreb terrorangreb her, jamen så har folk ret spurgt mig meget tit om Hey, kan du ikke lave en video, hvor du snakker omkring det, hvad du fortæller, hvad du synes om det Hvilket jeg ikke rigtig kan se, hvad, jeg har. hvad kan man andet end at sige Fuck, hvor er det trist, altså det der er mega tragisk Og jeg smadrer tingene på mit bord og sådan noget Altså det der er mega fucking trist, altså Men hvor meget kan man sige andet end det der ufatteligt Jeg forstår ikke det, altså Hvordan, det, det er en mærkelig, mærkelig ting Og der er ikke så meget andet at sige, ikke der så det er også lidt derfor, jeg ikke laver en video om det. Men der er en anden grund til, at jeg ikke vælger normalt at lave video om sådan noget her, og det er derfor, jeg prøver at lave den her nu, den her debatvideo her, for at komme med et lidt andet synspunkt, end bare at lave en video, hvor jeg sidder og siger, ej hvor er det slemt, og med hey, jeg har da set, fx fra angreb over i Nice, der har jeg da siddet og set øh, nogle af de klip, der er, hvor folk har stået og optaget og sådan noget, så jeg da, ej, øh, altså det var da ikke sådan noget, man sad og havde det helt vildt dejligt ved at sidde og se, det så lidt, øh, øh, det var ikke lige så lækkert. Jeg synes ikke, jeg har behov for at sidde og lave en video, hvor jeg fortæller om mig, hvad der skete der derovre, og, hvor det er synd for folk og sådan noget. Fordi jeg synes allerede, medierne, de gør det, og de gør det faktisk allerede lidt for meget. Fordi, hvad er hele ideen med terrorangreb? Ideen med terrorangreb, det er jo, at ja, for folk til at blive bange. Det ligger i ordet terror. Det gør, at folk bliver bange, gør, at folk de føler sig utrygge, og ja, det er for at lave den her utrykkede stemme, den her hvad hedder, stemning, hvor man føler, at man ikke er i sikkerhed, selvom man er i sikkerhed. Og det synes jeg er lidt ærgerligt, at, øh, at medierne de ender med nærmest at hjælpe det her terror her. fordi ja, det er jo ikke en hemmelighed, at for medierne der er sådan tragedier og ligesom terrorangreb, det er være. Altså, det er noget fantastisk materiale at lave indslag med, det er noget, alle folk de bliver nysgerrige over at se. Og ved du hvad, det er også rigtig fint, det bliver bragt, fordi det er også en god ting, at vi måske får noget at vide og sådan noget, og man hører, hvad der sker omkring i verden og sådan noget. Men jeg synes, det er en sørgelig ting, det er, når vi så bagefter, en uge efter, stadigvæk skal høre, hvad der skete i løbet af dagen. Hvad der skete der, og hvordan kom hele angrebet og alt sådan noget der uden at der måske er sket nogle store gennembrud eller sådan noget, så skal vi stadigvæk høre det hele i detaljer. Og jeg kan ikke andet end, og nu ved jeg godt, at det er meget min holdning, og jeg ved godt, at der er andre mennesker, der har helt andre holdninger, og godt kan lide at høre den her dæk, intense dækning af det. Men min personlige mening, bare du bar, bar, min personlige holdning mening her, det er lidt, at jeg faktisk føler, at ærligt talt, så føler jeg, at det gavner ikke sådan befolkningen. Ideen med, med, at ligesom efter sådan en terrorangreb, det er jo ligesom at komme tilbage til den normale gamle hverdag. Og det er jo at vise, ha, I slår os ikke, I kan ikke slå os, fordi vi bliver ikke bange. Men jeg synes, det medierne gør, det er, at hver eneste dag og hver eneste nyhedsudsendelse skal vi se dækning af det, og vi skal hele tiden høre om, hvor slemt det er, og se store mennesker sige, I har ikke slået os. Og så, men hvorfor dækker I det så? Hvis vi ikke er slået, Hvorfor skal vi så hele tiden høre om det? det? Jeg forstår bare ikke rigtig den del. Og jeg ser det ærligt talt lidt som et nederlag, at man vælger hele tiden at dække det. Uden at der sker noget stort, nu som du har arresteret dem, der var ansvarlige eller sådan noget, eller så ja, dæk det. Det er et win, men det at sidde og vise hele det frem hele tiden og fortælle, hvad der skete hele tiden, jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes bare, at det er lidt unødvendigt, og det virker ærligt talt lidt mere som om, at der bliver medierne nærmest et terrorredskab redskab og spreder den her negative, øhm, negative stemning her frem for at prøve at afhjælpe den. Og det ved jeg godt, det, det kan være meget mig, der synes det, men jeg synes bare, at det, det, det er ligesom det indtryk, jeg har lidt fået ved det, at det faktisk får den her øh, negative bagside her, selvom det jo selvfølgelig ikke er det, der var meningen. Meningen er jo bare at dække det, fordi at hey, folket vil gerne høre om det, og de bliver ved lige så til det, så det er ikke interessant for folk at se længere. Men jeg synes bare, at det er lidt, det laver lidt en bjørn, det er ligesom at sprede det her, og faktisk gøre, at jamen, måske at jamen, ligesom begynde at banke det her ind i folk, at hey, prøv at se her, nu sker det din baghave lige om lidt, ikke? Så øhm, ja, jeg synes, det er lidt synd, og ved du, det vil jeg også gerne høre jer om, og vi måske synes, at medierne måske har det med at dække det en lille smule for meget, og måske gå lidt meget ind på den her medieguldvogn her, hvor at der er masser af klik og se og, og penge at og tjene ved at dække det her, og måske skulle holde sig en lille smule tilbage og måske sørge for at gøre det, som der ligesom er meningen, man skal gøre efter sådan noget her. Ideen er jo ikke, at vi skal sidde og tude resten af livet og sige, ej, fuck, fordi hvad gør man så? Så er du nemlig under terroren. Hvis du sidder og tuder og sidder og er bange, så er du under det. Men hvis du derimod kommer videre og lever en hverdag som om intet var sket, og jeg ved godt at det selvfølgelig kan lyde meget koldt og kynisk, men det er det du bliver nødt til at gøre. For lige så længe at du kan få sådan en stor mediedækning og sådan noget der, jamen hvorfor skulle man ikke gøre det? Du kan se, at det er jo ekstremt effektivt. Gå ud og skyde på mennesker, og så får du ekstrem mediedækning i en hel uge. Oh no. Jeg synes, det er lidt jeg synes bare, det er lidt ærgerligt. Og jeg synes, det er ærgerligt, at man skal give så meget attention til nogle mennesker, som der... Ja, altså, jeg forstår jo, jo ikke engang, hvorfor man overhovedet laver de her angreb i sidste ende, fordi... Ideen er jo ligesom, at det skal være hellig krig, og det skal vise, åh, vores religion og i vantro og sådan noget, men det er jo ikke det, det handler om i sidste ende, fordi det er jo tydeligt, at det handler jo bare om, at der er nogle mennesker, der gerne vil have magt. Det, er jo ikke på grund af religionen, altså det er jo ikke... Det er jo ikke på grund af deres religion i sidste ende. Det er en undskyldning, at det bliver brugt til, til at få magt med. Altså, det er det. Jeg kan ærligt talt ikke se, hvor mange, hvordan mange af de angreb, der skulle være, og hvordan det skulle få folk til at blive islamister. Og jeg synes også, det er med, at sådan, at der er rigtig, rigtig, mange islamister, der får det her rigtig, rigtig øh, negative billede over sig selv. På grund af det her, fordi ærligt talt, vil det være, der er jo ikke noget slemt ved det. Der, altså, ved religionerne der er der jo ikke noget slemt bedre, men det er, i det hele taget, hvis du ser på næsten alle religioner, så er der 50.000 mærkelige ting i dem, hvor man bare tænker, wow, står der virkelig der, og man bare kan se, hvor gammelt det, der står der er, og hvor gammelt de livs- og synspunkter, der er i de her bøger her. Der, der er nogle skræmmende sætninger i sted her i sådan nogle bøger, og det gælder altså alle religioner, også kristendom og sådan noget der. Det gamle testament, hun Men øhm, ja, det er derfor, jeg ikke vælger at snakke om det, fordi jeg synes nemlig, at jeg er lidt fortaler for, at vi skal komme videre, i stedet for at hele tiden hægte på noget, der er sket. Hvad vil vi gøre, altså? Du kan ikke gøre noget ved det. Det er sket, og det er fucking trist. Men jeg synes bare, at det bliver kørt over proportioner, og så ender vi også med alle de her latterlige love, såsom, og så skal vi overvåge hele internettet, og så kommer det med nogle latterlige forslag, hvor enhver person, der har den mindste forstand på det, ville kunne sige, ja, det der, det virker, ikke? Hvis du gør det der, det vil du ikke fange nogen med. Det eneste du vil gøre, det er at bare at lave et stort hul i pengepunkten, som I allerede er så gode til i staten. Woo! Så øhm, ja. Anyway, guys, jeg ved godt, det er et lidt, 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 lidt mindre, mindre hyggeligt emne at lave debat om, men jeg vil rigtig gerne høre jeres holdning derude. Synes I, at medierne dækker de her terrorangreb en lille smule for meget? Eller synes I, det er helt fint, eller de burde dække det mere? Altså, jeg ved godt, det kan være meget mit synspunkt her jo. Altså, alle mennesker er forskellige. Og nogle mennesker kan måske faktisk føle, at de bliver mere trygge ved at høre det, måske. I mit tilfælde synes jeg faktisk, at det er mindre betryggende at høre om det hele tiden. Og at det mere virker som et slået person, en person, der har tabt ved hele tiden at dække det. i stedet for bare at komme videre meget hurtigt og lynhurtigt komme tilbage til sin normale hverdag, så man kan vise, at hej, I er rigt. det var lige det, Så ved jeg i hvert fald, jeg vil sige, jeg vil sige rigtig, rigtig mange tak for at I med, og ja, se